Hej YouTube, og velkommen til den her video, hvor jeg vil forklare, hvorfor jeg ikke har uploadet, og sådan, hvad der kommer til at ske på kanalen, og så videre, og så videre. Jeg har ikke uploadet, fordi at jeg ikke har haft lyst til det, og ikke har haft tid til det. Nu har jeg så lyst til at uploade igen, så det kommer nok i perioder på den måde. Men når FIFA 18 kommer ud, så tror jeg, der bliver uploadet mere generelt. Men indtil FIFA 18 kommer ud, aner jeg ikke, hvad jeg skal uploade. Jeg kunne fortsætte med Bayern-karrieren, men jeg indså, hvor meget tid jeg egentlig skulle lægge i det, hvis jeg skulle nå at få Bayern-karrieren færdig, inden FIFA 18 kom ud. Og den tid har jeg ikke, hvis jeg både skal holde mig i gang med min styrketræning og mine lektier og mine venner osv. Nu kommer der så også praktikuger, det har jeg også haft rimelig travlt med at skaffe. Jeg skal blandt andet ind i Folketinget. Så ja, det var sådan rimelig svært at skaffe adgang dertil. Men jeg håber, I kan forstå mine grunde til, at jeg ikke har uploadet. Men jeg vil altså godt uploade igen, så det kan være, der kommer nogle random serier for nogle spil, sådan nogle random let's plays eller et eller andet. Herinde er der så et billede af mig, der var lille. Lol. Men det kan også være, at jeg kommer til at lave noget vlog-agtigt noget. Nok ikke så meget, fordi som I kan se, så er det jo Danmark, og så regner det altid, så det er lidt svært at lave vlogs. Men det kan være, at jeg laver sådan lidt, hvor jeg viser rundt på mit værelse eller et eller andet, eller videoer, hvor jeg taler om noget. Men hvis I har nogle idéer til, hvad jeg skal uploade, så må I godt skrive det i kommentarerne. Også hvis det er nogle spil, så må I skrive det, så kan jeg overveje, om det er noget, jeg gider at bruge mine penge på. Men tak for at I så med. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så må I meget gerne like og subscribe. Normalt laver jeg altså gaming-videoer, ikke den her slags videoer. Det kan også være, at jeg kommer til at lave nogle styrketræningsvideoer på et tidspunkt. Men jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg skal nok prøve at uploade mere til jer, der allerede har set. Og have en god dag. Og ja, der var så sådan en face reveal, så ja, det er sådan, at jeg ser ud. Og hvis I ikke kan lide at langt hår, så må I leve med det eller skride. Ses.